Jeg synes sgu, det ligner ret godt. Jeg begyndte næsten at græde, det gør jeg fik. Jeg fik min fødselsdagsgave. Jeg kørte til Randers. Au. Jeg bliver slået af en hund. Han bider den. Det skal man da heller ikke. Au. Fordi at nu er jeg bare kørt over og besøger Katrine og Daniel. Fordi de skal grille. Og så kommer jeg meget belejligt lige her til lidt i grilltid. Og den her, hvis ikke jeg bliver spist inden at der er grill. Alt er en mulighed. Og Katrine, hun har trukket sin trøje helt ned, så jeg tør slet ikke filme hende, for det er uanstændigt. Hun sidder jo faktisk i det bareste undertøj. Det er badetøj. Det er en undertøj, det der. Nej. Åh, oh, det var sådan. Hej. Hej. En ren. En dog. Ja, der blev sgu ikke til så meget vlog i går. Jeg var ved Katrine. Vi fik god mad. Da vi var færdige med det, så skulle jeg hjem, fordi så var der møde hos Are You Friendly. Og så endte jeg bare med at spille computer resten af tiden. Så ja, det blev ikke til så skide meget vlog. Men lidt har også ret. Det er dagen efter nu, hvis du skulle være i tvivl. Jeg vil bare lige sige, at jeg kunne rigtig godt tænke mig at blive nomineret til Guldtuben. For jeg er ikke blevet inviteret i år. Så jeg regner med, at hvis jeg bliver nomineret, så får jeg en invitation. Og så også fordi det kunne være sindssygt fedt at blive årets vlogger. Eller bare blive nomineret til det. Jeg tror ikke på, at jeg bliver det, fordi der er så mange andre gode. Eller der er så kun Kasper Harding, som den eneste i verden, som blogger på dansk. Men der er mange gode vlogger. Men hvis nu jeg bare var nomineret som en af dem, så ville det være kæmpestort. Så gider jeg ikke gøre det. Linket ligger nede i beskrivelsen. Og ellers så må I bare have det godt.